Og du så tager bare en måltid. Der skal han ned, og ja, perfekt. Og du kan se, at når han trutter, så kommer han selv derned, så skal du prøve at holde ham der. Så vender du ned i midterlinjen. Slap godt af dine ben. Ja. Og rider ham ind i en parade. Og bevæge tøjlerne, så I ikke slås. Ja, stop, stop, stop. Ja. Og fremad, tynd igen direkte. Og ret ham lige. Ja, så går du til højre nu. Prøv at gå lidt ned i tempo, Kim. Der. Og ride der.